Jeg har valgt at kidnappe løven og skildpadden, fordi jeg gerne vil vinde konkurrencen. Jeg har fjernet mine konkurrenter en efter en, så pas på, I ikke lader små maddyr ligge frit fremme. Kære Morgenmadshold, vil I ikke godt være søde og opfylde bjørnens krav? De holder mig fanget i et bur, torturerer mig og forgriber sig på mig. Dette brev er forfattet på skolearbejde. Dette brev indeholder deres krav om løsesum, så vær sød og lyt til dem. De beder om 1 flaske tequila, 1 citron og 1 saltkorn. Vær sød og hjælp mig. Breaking the law, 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 breaking the law. So much for the golden future, I can't even start. I've had every promise broken. Løsesummen skal betales inden kl. 10 i næste uge. Skøn jer!